Så, nu er vi begge to tilbage. Og filmer. Og ja. Vi havde lidt problemer sidste runde. Og blev skadet rigtig meget. Vi har brugt lidt penge. Opgraderet lidt. Shox, skal du bruge nogle penge? Du har lidt mange. Jeg skal ikke bruge så mange penge. Du må ikke lige begynde, når vi går. Jeg skal også sætte mig lige. Ja. For jeg skal lige en lille kæmpe. Der er faktisk en rigtig god udsigt heroppe fra. Ja, jeg forstår. Her tror jeg vil stå. Her tror jeg vil stå og campe herovre med min bazooka. Er du klar? Ja. Au. Nu faldt jeg ned. Når jeg lige er kommet op. Okay, jeg skal lige op, før vi begynder. Går du lige lidt væk? Sådan. Ja, jeg skal lige... Har du bruger lige nogle af dine penge på at opgradere tingene? Min vogn? Jeg bruger dem på de her laser, vi har. De her halvmåleformede nogle. Hvordan opgraderer du sådan? Du på samme måde som du lavede, du skal bare til at bygge. Hvor er det her laser ting? Altså det er dem, der har sådan en halvmålet form. Det er sådan nogle ting over den spor. Opgraderer nogle af dem. Ja. Ej, jeg kunne bare være... Hvor på jorden? Ja, nej, hvor er du henne? Jeg er nede. Ja, jeg kan godt se den. Det var altså ikke sådan en laser. Prøv at komme med mig. Det der, det er en laser. Du flytter bare rundt. Den der. Se. Skal jeg opgradere en til? Ja, det må du, hvis du gerne. En til? Ja. Så er den fuld opgraderet, så behøver du ikke opgradere mere. Du har sådan set heller ikke brug til at opgradere. Andreas, jeg skal lige op på min kæmpe sted. Vil du være op på elevatoren? Nej, jeg har min eget en kæmpe sted. Du kan gætte sig. Du er jo gået op gennem elevatoren, hvad laver du? Au. Jeg er rigtig god til at hoppe langt. Godt, er du klar? Jeg skal lige derhen. Ja. Så jeg bare frem. Husk at skyde efter hovedet. Jeg skadede 700 med min bazooka. Jeg skadede ikke 1000 med starter. Ja, headshot. Der kommer dem der, som du kun kan skade fra bagsiden af. Ja, nu er du sgu død. Jeg sætter på mig. Oh shit! Kom on, jeg så. Jeg synes, de har fået mere liv, end de havde sidst vi angreb. Sidst de angreb, de der... Au. Au. Jeg kan ikke lige nå, de går ind i mig. De går ind. Jeg tror faktisk godt, vi kan det her. Du er slagtet lige. Ja, så vil jeg se. En gang til. Det var for mig. Nej, det går ikke. Jeg tror, vi får vores sag, for jeg kiggede lige på, hvad for nogen der kom, når vi kom ned i bane nummer 10. Den aller sidste bane. Den bliver lidt hård, tror jeg. Ja. Yes! Det gjorde han også. Ja. Altså, det er kun banen, jeg ved ikke, hvad det var. Det var 7. 7. Kun en rest. Ja. Jeg glæder dig ikke til at der kommer 3 forskellige. Okay, vi skal have nogle...
Nogle af de her laser nu. Laser? Ja. Det er forstået. Nej, ikke like. Du kan godt sælge dem igen, hvis det er et problem. På den er sådan vildt mange penge. Jeg er lige præcis råd til at opgradere den der. Jeg opgraderer lige den her laser. Sådan der. Så min lille laser til. Hold lige overlevet. Okay, Johannes, du vil ikke vide, hvor jeg står. Jeg er lige hoppet væk derfra. Jeg stod på siden af en af dem, der stod sådan. Ja, det har jeg også prøvet. Der begyndte jeg bare selv. Hey, er der nikker hernede? Ja. Jeg vidste ikke, det var nede under. Så til når du er klar. Jeg er ikke nede. Jeg skal lige opdage. Den nemmeste måde at slå sig selv ihjel på. Det går hurtigt. Okay, vi kommer imod rigtig mange af de der... Kan du huske, at kæmpe nogen før, der kom? Dem, som du skal ramme på. Nej, ikke dem. Altså, du skal prøve at ramme dem her i midten. De har sådan en gul mund på noget. Hvis du rammer dem der, det er deres svage punkt. Okay, jeg skal lige have min kæmpe sted hen. Vi skal have noget helst. Jeg venter på, at du går der klar. Okay. Nej, præcis. Der er mange. Hvad skal man noget specielt med dem? Hvis du, de har sådan en gul mund. Hvis du rammer dem, der skader du dem ekstra. Oh my god, der er mange. Ja, det går ikke for mig, når jeg står på en kasse. Ja, det går fint. Og se, ja, jeg ramte den på skolen. Jeg skader dem 700, selvom jeg ikke rammer de der små. Oh my god, der er mange. Det er det der er mit problem. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Oh my god. Jeg fik en triple. Oh my god, Andreas, der ligger bare lige en bunke med 20 der omkring. Vi er godt nået at dræbe dem. Du har... Ja! Vi gjorde det sgu! Selvfølgelig. Jeg er her jo. Ja, Andreas. Er der en nødplads? Ja, der. Jeg vil gerne lave en... En til laser. Nej, du skal ikke lave flere til elevator. Nej, laser. Ellers skal vi nok bare opgradere lige dem, vi har allerede. Ja, det er op, for det er også den her. Så du kan se på mine penge. Okay. Jeg havde råd til at opgradere en. Men du måske have lige råd til at opgradere mit våben. Jeg mangler $2. Hey, hvor er det henne, du er? Ja. Der. Prøv at opgradere den igen. Jeg ved ikke, om man kan. Hvilken af dem er det? Den her. Prøv at gå hen og hoppe ind i den. Jamen, jeg har den her på. Sådan. Ja, Vi har opgraderet den. Ja. Den her. Jeg opgraderede den for dig. Kom. Det kan nemlig gøre, hvis at, vi mangler penge. Okay, jeg skulle lige slå en position igen. Den var altså rigtig god. Position. Ja, det må jeg. Her. Står. Herinde, nej, herinde. Og så kan jeg stå her og snipe. Jeg kan lige faktisk godt. Skal der kommer de der boblehoveder. De der, du skal ramme helst ramme i hovedet. Og så kommer der de der små nogen, der løber i hundredvis. Okay, forstået. Jeg er nok rullet dig til, når du ikke kan suge.
snipe dem der kommer nu. I hovedet? Hvordan fanden kan du ramme dem i hovedet, når de gør det der? Det ved jeg heller ikke. Det er ramme faktisk. Se. Okay, du døde igen. Ja, så pænt meget lige bare ikke blive det. Ja, du skubber. Tror jeg det. Jeg ved ikke om du skubber. Nej, jeg står helt stille. Du skubber for det. Fuck, de er meget. Nu kommer det også. Små Åh nej, ikke små. Dem skal man bruge, hvis de gør det. Vi skal smage noget, mit lille nej. Nå, jeg overlever. Charge! Hjælp mig, tag dem der kom længst. Det er også det, jeg er på vej til. Kan jeg bare ikke rigtig mærke på grund af, at jeg bliver fuldstændig slagtet der. Ja, lad os se. Lad os huske ud. Nå, skal man ramme den, når I helst? Ellers skader man dem slet ikke, med mindre gå på suge. Jeg er glad for, at jeg har. Og der fik jeg lige en spil af. Det er nok ikke til nu. Satan, det er svært at ramme den her til. Ja! Så. Godt. Og jeg gider ikke sige godt om plads. Nu kommer bossen. Okay, jeg er Baby klar. Brave. Brug alle dine penge på at opgradere. Skal jeg fortælle dig, hvad for nogen der kommer? Der kommer dem, der krøller sig sammen. De der, kan du huske, de der kæmpe store nogen? Big Walkers. Dem der, der også... Prøv at se, hvor meget det her det koster. Det kostede... Oh my god, du skal lige tjekke min sniper Kan lige. du se den? Hvor er du henne? Du kan se. Wow. Du kan se min sniper. Er den ikke Jeg kan nice? så ikke se den, men okay. Den er rød. Okay. Det lyder meget spændende. Nice. Jeg har opgraderet den max. Absolut. Nå. Lad mig opgradere lidt. Jeg kan ikke opgradere min sniper der. Hey, mor, jeg kan ikke opgradere min Rix. Så tror jeg opgraderer min sniper. Og så opgraderer jeg... Min er level 6. Min sniper. Og det koster 800 for at få opgraderet til min. Så. Jeg er klar. Jeg tror bare, vi starter den og håber på det bedste. Du må ikke dukke sig eller noget. YouTube, hvis vi dør nu, så har det været rart at kende jer. Er du klar? Ja. Okay, den sidste. De starter den helt ud. Oh my god, jeg har skrevet 3000 til headshot. Okay, du så nok ramt det svage punkt med den. Nej, det er på grund af Ja, ja, opgraderet så helt hvis ud. du rammer det svage punkt, ellers er det umuligt at skade 3000, tror jeg. Men mindre Ja. det er et sindssygt våben. Nej, jeg synes Nej, den der ikke sindssygt i forhold til David. at det er svært at spille. Jeg angriber de der små nord. Hvor er de små? Au. Jeg kan overhovedet ikke se mig selv, kun at jeg bliver ramt så meget. Okay, hjælp, de kommer. Løber! Jeg løber så hurtigt. Hvor er du sådan en frihug i Ja. det her egentlig? Ja. Ja, godt det der tavle. Vi vandt. Ja, Ja, så er der okay, hvor party. langt? Held for ved den, der står der. Nej, det er mig. Mit yndlingsvåben var sniper. Dit yndlingsvåben var sniper. Flot, prøv at se, hvor mange gange jeg har hoppet i forhold til dig. Prøv at se. Dem der. Og så, Ej, tror hoppede ikke. Fuck, det er ned. det der svage punkt, det har jeg bare ramt 26% af mine skud, det har kun ramt 15. Ja. Det var første gang på det. Det var første gang på det, Mads. Ja. Det er godt nok at få til første gang. Var det det? Det tror jeg da. Ja. Tak fordi I så med,
Og hvis I... Ja, første episode, og måske kommer episode 2 en dag. Vi filmer i hvert fald ikke, Andreas. Vi, tak fordi I så med. Og ja. Hej hej. Hej for chokken.